vores kemiforsøg. Vi skal i dag lave en vandlig opløsning, hvori vi opløser natriumhydrogencarbonat, også kaldet bagepulver, E-nummer 500. Yes, vi skal finde ud af, hvor meget bagepulver, natriumhydrogencarbonat, vi skal bruge, for at det kommer til at veje 9% af den samlede blanding. Vi planlægger, at blandingen skal veje 300 gram, så let's get to it. Klar til udregningen. I denne udregning har vi formlen, at 9% af den samlede masse, det er vores bagepulver, det skal vi finde, skal være lig med massen af vores bagepulver divideret med massen af den samlede blanding gange 100. Så det vi gør, procent. Man må gerne kunne se det hjemmelavet. Så det vi gør, det er, at vi laver en lynhurtig matematisk udregning og flytter tingene rundt. By the way, skal den her være 300 gram. Det ved vi. Godt, så først så siger vi 9% ganget med 300 skal give lige med massen af vores bagepulver gange 100%. Herefter tager vi de 100% og flytter over på den anden side ved at dividere på begge sider. Så vi får 9% gange 300 divideret med 100 er lige med massen af vores bagepulver, og dermed har vi fundet den eneste ubekendte og massen på det bagepulver, der er behøvet. Og det giver... Hvad giver det, Ruben? Det er ikke 27 gram. Vi siger 27. Håber det er rigtigt. Det står her et eller andet sted. Hvor står det, Ruben? Jo, der står 27 gram. Det er rigtigt. 27 gram. Vi er nu klar til at veje vores bagepulver. Det er vores bagepulver. Natriumhydrogencarbonat. Og vejningen begynder. Vi er nu oppe på 16 gram. 23,6. 26,6. 27,2. Det er for meget, vi er nødt til at tage ned af. 27,1. Succes. Så nu, kære tilskuere, er vi kommet til, at vi skal veje vores vand. Vi skal bruge 273 gram vand, som vi har fundet ud af ved matematikkens vej, ved at trække 27 fra 300 gram. Bum. Vi bruger demineraliseret vand. Det mineraliserede vand. Så det betyder, at der ikke er mineraler og andet skidt i vandet. Vi måler cirka 270, og nu bruger jeg en pipette til resten, så vi ikke undgår dumme fejl, som Ruben ligesom lavede før. Og 273. Bum! Tilskuere, er I ikke glade? Og nu er vi kommet til, at vi skal blande bagepulveret ned i vandet. Det er her i denne vejebåd, og det bliver nu ført ned i det demineraliserede vand. Lidt efter meget. Og som I kan se, er vi på næsten præcis 300 gram, mine damer og herrer. Så er det vigtigt, at man rører rundt, for ligesom at opløse bagepulveret. Og nu, mine damer og herrer, en vandlig opløsning med bagepulver, 300 gram. Yes, sir. Så nu har vi kunnet konstatere, efter 5 minutter, hvor vi har rørt rundt, og ja, ikke så meget andet end det, kunne konstatere, at der er bundfald, og det betyder, at det er en mættet opløsning. Så der bliver opløst lige så meget, som der dannes bundfald. Så er I glade? Det tror jeg nok, I er.